op den, så jeg gik hele vejen rundt om den, og jeg blev helt frustreret. Og så holdt jeg fast heroppe, og så holdt jeg fast sådan der, og den kommer bare hele vejen rundt. Og så kastede jeg op bag på træet. Man får bare virkelig meget kvalme. Du skal også kigge med dig selv, Janice. Ja. Er det der? Jeg har ikke nogen hele tiden her. Det er meget godt. Hej. Så den deroppe nu. Ja.
til den her. Det gør man med kalonstøberi og krudtværk og ting og sådan. Så. Næste gang, så kravler du op, så vandt sig, ikke? Det er farligt, det der. Hyp, hyp. Kik, kik, kik. Det var det. Wee, wee. Hvis du får sådan en ting. Måske jeg går godt til lidt. Ja, det må du godt. Kom. Så er vi her og... Min mor går nu, og storsøster går nu. Ja. Prøv lige at gå ind alle sammen. Nej, jeg kan ikke bronze eller noget? Han er lavet ud af bronze. Er der ikke bare tom? Kom så. Kom, nu skal du. Kom.